Jeg står her med Christian Da Silva fra Silkeborg Sportsklub. Christian, du er i finalen nu. Hvordan har din forløb til finalen været indtil videre? Jamen, mit forløb til finalen har været relativt hårdt. Jeg startede ud med at spille tæt første runde, hvor jeg vandt heldigvis 3-1, men vi var ude i 2 tiebreaks. Anden runde, kvartfinalen, vandt jeg 3-0 sikker. Der spillede jeg rigtig godt, kom i gang med turneringen samme dag. Og i semifinalen, der spillede jeg så en af mine bedste kampe i den her sæson, og jeg vandt 3-1 over Christoffer Frølund. Du har så Mark Poulsen i finalen nu. Hvordan ser du dine chancer mod ham? Jamen, nu hvor jeg selv synes, jeg har haft en god turnering, så ser jeg mine chancer som ret gode. Jeg vil sige, at han er favorit. Han vandt sidste kamp. 3-1 var det. Men jeg føler, at jeg har rigtig gode chancer. Okay. Du har haft lidt problemer med låret, en lille lårskade. Er det noget, der kommer til at hæmme dig i finalen? Nej, det tror jeg ikke. Det er noget, jeg har haft tilbage i sidste sæson. Så bare for, at det ikke skal gå galt igen, så har jeg lige sådan en lille lårbænd. Okay. Vi kører MCH Handelsbanken Challenger i Herning som en 2-dags turnering. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg har følt, det har været rigtig godt. Det har været et rigtig godt arrangement. Der har været styr på kampen. Der har været et fint mellemrum. Nu er jeg så en ung junior, restituerer hurtigt, så det har været godt for mig. Men jeg ved ikke rigtig, hvordan det har været for de lidt ældre seniorer. Men for mig har det været en ganske fin arrangement. Held og lykke med finalen, Christian. Tak skal du have.